Hvad om reformatoren, som ændrede kirkehistorien, måtte møde skandalerne og overgrebene i vort århundrede? Svaret kan være mere virkningsfuldt, end du tror. Det kan virke som en dristig tanke, men tænk et øjeblik. Luther var ikke en mand, som bøjede sig for etableret magt, og blev heller ikke revet med af interesser, som forvrængte kirkens sande mission. Han udfordrede et religiøst imperium, som solgte tilgivelse i bytte mod penge. Og hvis han var blandt os, ville han ikke nøle med at påpege fejlene til moderne kirker, som engagerer sig i korrupte politiske alliancer og fjerner troende fra en ren og sand tro. Tænk dig, hvordan Luthers indvirkning ville være i dag, i en verden, der magt og politik er sammenvævet med religion og ofte skader essensen af kristendommen. Spørgsmålet er, hvordan ville han møde denne korruptionen, og hvad kan hans holdning lære os om kampsystemer, som forvrider moral i den midlertidige magtens navn? Luthers arv handler ikke bare om en mand med mod til at udfordre sin tids kirke, men om en evig kamp mod overgreb og manipulation gjort i et systems navn. Hvis du er klar til at forstå, hvordan Luther ville stå imod dagens magtspil, så forset med denne videoen. Det du prøver at forstå, kan ændre måden du ser på tro og politik i det moderne samfundet. Martin Luther var som kendt en mand forud for sin tid. Hans mod til at udfordre den katolske kirkes korrupte doktriner var ikke bare bevis mod magtmisbrug, men en ægte søgen efter en renere og sandere kristendom. Tænk for et øjeblik, om han levede i dag og blev mødt med den politiske korruption, som påvirker kirkene. Luther ville utvivlsomt blive forfærdet over sammensmeltningen af politik og religion. Han, som altid søgte en kirke, som var uafhængig af ydre påvirkninger, ville vide nøjagtigt, hvad han skulle gøre. På Luthers tid var tilgangen til Bibelen og formidlingen af idéer begrænset, men han brugte talentet sit til at oversætte skriftene og sprede sine reformistiske idéer. I dag, med de værktøjerne, vi har til rådighed, ville Luther sandsynligvis se efter en effektiv måde at bruge virkemidler på, som ville være like effektive som hans forkyndelse. Hans kamp ville være mod undertrykkelse, men også mod en falsk moral, som skjuler sig bag politiske miljøer og religiøse ledere. Han ville ikke tie, akkurat som han gjorde under den kristne reformationen, hvor han åbenlyst udfordrede kirkens myndigheder. Og det er her spørgsmålet opstår endnu mere presserende. Hvordan ville Martin Luther møde den politiske korruption, som rammede så mange kirker? Luther havde evnen til at opfatte, hvad som var galt, og løsningen for ham ville aldrig være en enkelt protest, men en dyb ændring i strukturen, som styrte kirken. Det er denne samme evnen til at se hinsides tilsyneladende, vi må dyrke frem, hvis vi skal genoprette integriteten til religiøse institutioner i dag. Og hvordan ville det være i dagens tid? Luthers protestantiske reformation var ikke bare en historisk milepæl, men et presserende behov for tiden. Luther kæmpede mod en korrupt kirke, og kampen var mod et system, som manipulerede troen til politisk fordel. I dag står kirker fortsat over for mange af de samme problemer, med den forskellen, at politisk korruption nu skjuler sig på mye mere subtile måder. Luther med sin kritiske vision og sin lidenskab for sandheden ville imidlertid ikke nøle med at fordømme denne korruption hensynsløst. Det Luther lærer os, og det vi må bringe til nutiden, er, at sand reform begynder med individet. Luther troede ikke på overfladiske ændringer, han troede på dybe transformationer. Og akkurat som han udfordrede afladen og andre overgreb fra kirken i sin tid, trænger vi også at udfordre praksis, som kompromitterer integriteten til vores liv. Men vigtigst af alt, Luther viste, at sand reform kræver mere end ord. Det kræver handling. Handlingen med at stille spørgsmål, og tænke kritisk om det, som sker rundt os, og at positionere os selv, akkurat som han gjorde. Måden Luther ville bruge moderne værktøj på ville være en refleksion af hans forpligtelse til sandhed og retfærdighed. Det ville ikke være nok at bare holde en prædiken eller en tale. Luther bruger sandsynligvis medier og netsamfund for at afsløre korruptionen, som er skjult i templene. Han ville gøre opmærksom på uretfærdighederne, som har sket, og han ville være nådeløs i sin jagt på en renere, sandere kirke. Og det er på dette punktet, at forskellen mellem passiv handling og transformativ handling bliver afgørende.
Luther ville ikke tillade politik og invader spiritualitet på en så destruktiv måde, og det er det, vi trænger at forstå og anvende i vores liv i dag. Når vi ser på, hvordan Martin Luther mødte politisk korruption i de gamle kirkene, må vi først forstå hans syn på autoritet. For ham var kirkens autoritet korrupt, fordi den var baseret på en forvrængt tolkning af Bibelen og misbrug af gejstlig magt. Han mente, at sand autoritet kom fra Guds ord og den kristnes frihed til at tolke det. Hvis Luther var i live i dag, ville han utvivlsomt være stærkt kritisk til brugen af kirkelig autoritet. Autoritet bør efter Luthers syn ikke være et kontrolværktøj, men et ægte lederskab. Han argumenterer for, at åndelig ledelse bør være rettet mod at opbygge mennesker, ikke profit eller opretholde magt. Hvis vi levede i en kontekst, der Luther var til stede, ville han opfordre myndighederne til at give afkald på sin korrupte virksomhed og vende tilbage til princippet om ansvar over for Gud og folket. Luther mente, at ægte frihed bare kunne opnås, når ledere var ansvarlige for sine handlinger og ikke udnyttede magtstrukturer for at sikre sin egen stabilitet. Hvad kan vi lære i praksis? Luther kritiserede ikke bare sin tids korruptionspolitik, men foreslog også et klart alternativ. Et kirkeligt styresystem baseret på retfærdighed, ydmyghed og åbenhed. For ham skulle politisk og religiøs autoritet altid udfordres, når den var i strid med kristne principper. Ved at bruge denne visionen til i dag, ville kirken være et fyrtårn af sandhed, og dens ledere var de første, som underkastede sig de samme reglerne og værdierne, de forkynder. Martin Luther mente bestemt, at kirken havde en afgørende rolle i at fordømme uretfærdighed og bekæmpe korruption. For ham skal ikke kirken læne sig tilbage, men heller være en aktiv kraft i samfundet, udfordre praksiser, som korrumperer både religiøse og politiske strukturer. Hvis Luther levede i dag, ville han bruge Guds ord som grundlag for at afsløre fejlslutningene og uretfærdighederne, som trivdes under religionens kappe, med mod og beslutsomhed. Kirken bør ifølge Luther være en stemme, som stiller spørgsmål ved og påpeger politiske lederes fejl, specielt når disse lederne bruger sin position til at udnytte trossamfund. Luther var ikke redd for at udfordre mægtige personer som paven, og ville ikke nøle med at gøre det samme mod moderne religiøse ledere, som lader det politiske systemet blande sig ind og manipulere troen til fordel for personlige interesser. Han ville kalde kristne til at forene sig i etisk modstand mod korrupte praksiser og vise, at sand retfærdighed og sandhed ligger i friheden til at leve i henhold til Kristi lære. Hvis vi vurderer anvendelsen af denne idéen i det nuværende scenarie, kan vi tydeligt se, hvordan Luther ville fremme kirken til at være en agent for social transformation. Han forsvarede en aktiv rolle for kirken i kampen mod korruption og opfordrede kristne til at tage konkrete handlinger, som at fordømme uretfærdig praksis og støtte politik, som tager sigte på retfærdighed og sandhed. Kirken for Luther bør være en refleksion af Guds rige på jorden, og ikke en allieret af korrupte systemer, som søger at ødelægge integriteten til institutionerne og tilliden til folket. Martin Luther, ved at udfordre pavelig autoritet og stille spørgsmål ved den katolske kirkens korrupte praksis, foreslog et helt nyt styresæt, nærmere det han mente var en sand kristen essens. Luther konfronterede ikke bare salget af afladsbrev, men også den kirkelige magtstrukturen, som førte til korruption. Det ville være utænkeligt for ham at acceptere en kirke, der kirkelige ledere havde fordel af politisk og økonomisk magt for at berige sig selv på bekostning af de troende. En af hovedreformerne, som Luther foreslog, var decentralisering af kirkelig autoritet. Han mente, at kirken skulle styres af et ministerråd og ikke af en enkelt central skikkelse. Luther ville skabe en mere demokratisk struktur, da beslutninger ikke ville blive taget af nogen få politiske eller religiøse ledere, men af et fællesskab af kristne forpligtet til integritet og retfærdighed. Han troede, at sandt lederskab i kirken kom fra en forpligtelse til Kristi lære, i stedet for verdslig magt og prestige. Anvendelsen af denne ideen i den moderne konteksten ville indebære en kirke, som ikke var knyttet til politisk magt eller søgen efter materielle ressourcer.
Luther ville fremme en kirke, der åbenhed og ansvarlighed ville være centrale værdier, og hvor økonomiske ressourcer ville blive brugt til bedste for fællesskabet og evangeliet. Han tog til orde for en fuldstændig reform af kirkens hierarkiske strukturer, eliminering af enhver mulighed for udnyttelse og korruption, og sikrede, at alle ledere blev valgt og evalueret baseret på deres karakter, ikke deres politiske dygtighed eller personlige rigdom. Martin Luthers teologi, som vægtlægger retfærdiggørelse ved tro og skriftens autoritet, er fortsat en af hjørnesteinene i moderne kristendom, specielt inden for protestantiske kirker. Hans idéer er imidlertid ikke bare teologiske, men har praktiske implikationer for, hvordan en kirke bør optræde i forhold til magt og politik. Luther mente bestemt, at skriften var den eneste kilden til autoritet, og at enhver form for politisk korruption, som infiltrerede kirker, må bekæmpes på grundlag af bibelsk lære. I samtiden, hvor korruptionspolitikken fortsat påvirker mange religiøse ledere, er Luthers perspektiv mere relevant end nogen gang. Luther forsvarede også ideen om, at sand autoritet ikke skulle trænes op i en enkelt leder eller en gruppe eliter, men skulle fordeles mellem alle kristne. Denne radikalt demokratiske tilnærming kan være et direkte svar på politisk korruption i dagens kirker, hvor religiøse ledere ofte opretholder alliancer med politiske skikkelser for at sikre deres magt. Luthers idé ville være en samarbejdende kirkelig regering, da ledere vælges af fællesskabet og holdes ansvarlige for sine handlinger. Noget, som kan bruges i dag for at hindre politiske interesser fra at forurense beslutninger inden kirker. Når man vurderer, hvordan Martin Luther ville konfrontere politisk korruption i moderne tid, ville det være vigtigt at reflektere over, hvordan hans teologi kan inspirere til ændring. Luther ville understrege vigtigheden af, at kirken tager afstand fra enhver politisk alliance, som ville kompromittere integriteten til dens lære. Hvis han var i live, ville han sandsynligvis minde os om, at en kirke, som engagerer sig i korruption, politik og materielle interesser, bevæger sig bort fra sand kristendom. Han vil opfordre os til at bruge Guds ord som en vejledning for at genoprette troens renhed og beskytte kirker mod påvirkning fra politikere og forretningsfolk, som udnytter troen til personlige formål. Luther ville absolut ikke nøle med at fordømme måden mange religiøse ledere associerer sig med korrupte regimer eller udnytter deres position til personlig fordel. Luther vidste, at kirkens sande opdrag var åndelig, og at den ikke skulle være involveret i politiske magtspil. I dag opstår korruption i kirker, ofte fra jagten på magt og penge, slik vi har set hos nogle religiøse ledere, som allierer sig med politik for at opnå fordeler. Luther ville lære os at modstå disse afvigende, og ikke lade tro blive et middel for materielle og politiske mål. Luthers arv lærer os, at uanset hvor mægtig en institution er, står den ikke over Gud eller skriften. Han ville være en stærk tilhænger af ideen om, at religiøse ledere skulle være håndhævere af moral og retfærdighed, ikke allierede af skadelige politiske systemer. Dette er en afgørende lektion i moderne tid, hvor politisk korruption fortsat trænger gennem kirker og undergraver ægte tro. Luther ville vise os, hvordan vi kan modstå disse korrupte systemer og holde renheden i det kristne budskabet intakt. Luthers mod er noget, vi alle kan lære at indlemme i vores egne liv, uanset hvilken kontekst du og jeg befinder os i. Enten det er i en kirke, i dit lokalsamfund eller på din egen personlige rejse, begynder ændringen med modet til at stille de vanskelige spørgsmålene og søge sandheden, akkurat som Luther gjorde. Han viste os, at vi ikke kan nøje os med status, når troen vor står på spil. Hvis du er fast bestemt på at fortsætte denne transformationsrejsen, abonner på kanalen og slå på varsler, slik at du ikke går glip af noget indhold, som kan hjælpe dig med at møde disse udfordringer og finde ud mere om, hvordan du kan leve en sand og ægte tro i den moderne verden. Indtil næste video.